Hej og velkommen til mandagens målinger. Det er tirsdag, hvilket de fleste nok har opdaget, men det skyldes, at jeg havde en del problemer med internettet i går, så I får den lige en dag forsinket, men stadigvæk tallene er de friskeste fra Voxmeter, som altid. Og ja, lad os bare hoppe direkte ud i det. Regeringen, igen en pose blandede bolsjer for Venstre. 10% igen, vi snakkede om i sidste uge, nu havde de ellers ligget i en stabil opadgående kurve. Det havde set rimelig godt ud for Venstre. 10% det er smertesgrænsen i min overbevisning. Men man må så også sige, hvad har Venstre bidraget med i den sidste uges tid? Ja, de har været ude at slå meget på Liberal Alliance, fordi at Pernille Vermund, efter hun nedlagde Nye Borgerlige, hoppede til Liberal Alliance. Den havde jeg set lidt mere som, at hun nok var gået til Danmarksdemokraterne, men hun røg så til Liberal Alliance. Der har været en masse palaver om, de nu har skiftet standpunkt, fordi de har fået et nyt medlem. Og hvor frygteligt det nu er, at man snyder vælgerne, der skulle man måske i regeringen sådan lige huske på, hvis man lige kigger rundt i regeringskontorerne, der er jo fyldt af folk, der er sprunget fra deres partier og har taget deres mandater med. Lykkes eget lille moderaterpartier, som, ja, når jeg nu kalder det lille, så er det jo lige så meget, fordi de er jo også inde i en negativ udvikling. De nærmer sig de 6%, men de havde jo Bertgur af de stjal fra Venstre, som de nu skal have frem som den store kandidat nu her til EU-valget. Så al den her kritik af folk, der flytter partier, det vil vi se mere og mere i fremtiden. Det her med, at du er født ind i et parti, og du bliver et parti til evig tid, det er en tankegang, som partierne også må til at indse. Det holder ikke, fordi os vælgere, vi flytter os jo også gennem livet, og det vil politikerne også gøre. Især de politikere, som, ja, skal vi kalde dem livbrudspolitikere, de søger jo også det hen, hvor græsset det er grønnest. Men en positiv ting for regeringen er, at Socialdemokratiet fortsætter deres fremgang. Der har været hele den her skandale oppe i Jylland om det her jordskred og om hvem der skal betale for oprydningen. Der har Mette jo været ude og slå sig stort op på, at det er vel nok frygteligt, og det er også bare typisk de rige, og forureneren skal betale. Det er jo nemt at sige, sjovt, at en socialdemokratisk ledet kommune har givet alle de her miljøtilladelser, og nu står Mette så og siger, at det er sørme ham, der ejer firmaet, selvom vi ikke har en lovgivning, der straffer ham, der skal straffes. Der kan man undre sig lidt over, om politikerne måske ikke sådan lige skulle tage den lidt med ro, før man går ud og lover alt muligt. Man kunne jo også kigge på, er der nogen i den offentlige administration, der måske skal have en fyreseddel, der har givet alle de her tilladelser. Den del, den glemmer man belejligt, fordi det er jo bare de rige svin igen, der burde betale. Vi er enige om, at der skal selvfølgelig ryddes op, men hvis han har overholdt lovgivningen, hvordan vil Mette så straffe ham? Det bliver spændende at se. I rød blok, ja, der er billedet stagnation, vil jeg sige. SF fastholder deres 13%. Enhedslisten en lille smule tilbage. Den smule, de går tilbage, det passer nogenlunde med, hvad alternativet går frem. Og så de radikale, de har også tilbagegang. De har jo ellers været ude at slå sig stort op på det her med, vi er de unges parti, vi er fremtidens parti, det er os, at alle skal stemme på, så tager vi fra pensionisterne og giver til de unge mennesker. Ja, det så ud til at give dem lidt medvind i sejlene, men de radikale sejler uden kaptajn, der er ingen, der ved, hvor de vil hen. De forsøger alt muligt, men der sker ikke det store. Blå blok, jamen der er billedet også noget anderledes. Vi har de konservative, som er inde i en okay udvikling. Vi har Liberal Alliance, partiet, som jo ellers fik tæsk over, at de havde taget Pernille Vermund ombord, for så havde de jo ændret hele partiet. Ja, de går 1,5 procentpoint frem. Er det grunden til hende? Det er det næppe. Det er lidt for hurtigt at sige den slags, men stadigvæk. Man kan undre sig over, at alt det hets, der nu har været imod dem, at de stadigvæk har fremgang. Men lad os nu altid lige vente en uge med at se resultatet. Det, vi ser i den her meningsmåling, er jo ikke, hvad der skete i løbet af sidste uge. Det er jo, hvad der skete ugen før, for man har samlet resultatet i løbet af det.
Men Liberal Alliance, nu større end SF igen. Nu er Liberal Alliance igen Danmarks næststørste parti ifølge meningsmålingerne. Det ser rigtig fornuftigt ud for dem. Danmarksdemokraterne, de ligger, hvor de også har ligget. Det er også stagnation. Igen, Inger Støjberg var inde og tale i synagogen i København. Måske noget, der kan ændre lidt. Hun har kørt en linje i den konflikt, som er meget pro den ene side, hvor Enhedslisten har været pro den anden side. Og der må man sige, at begge partier, de er lige store. Om det har nogen betydning, det er svært at sige, men man kan bare sige, Danmarksdemokraterne, de kan ikke rigtig komme ud af startblokkene. Vi har set dem over 10%. Nu går Venstre tilbage igen, så burde Danmarksdemokraterne gå frem, for det er jo klassisk venstrepolitik. Og Dansk Folkeparti, den er jeg overrasket over, for som I kan se på min nye blå blokmåling her, det er, der er ikke nogen nye borgerlige. Nye borgerlige er forsvundet. De er taget ud af målingen. De ligger under andet. Der ligger cirka 1,4% af stemmerne i andet. Det er sådan de frie grønne, det er nye borgerlige og hele den pulje der, der ligger sammen i den Per Velling, Kristendemokraterne, Centrumdemokraterne, alle de andre partier, som et eller andet sted er der, men ikke er der alligevel. Men DF havde jeg jo faktisk regnet med, at vi får et lille bump nu, når Nye Borgerlige var ude. Men det tyder måske på, at de vælgere, der var i Nye Borgerlige, var langt mere liberale, end de egentlig talt var, hvad skal vi sige, indvandrerkritiske. Og derfor er det, at det er Liberale Alliance, der får stemmerne fra Nye Borgerlige. Det bliver spændende at følge den udvikling og se, om det er noget, der kommer til at ændre sig. Jeg havde regnet med, at når det ene lille højrefløjsparti var væk, vil det andet stige. Men det ser ud til lige nu, at det i hvert fald gavner Liberal Alliance. Om det fortsætter, ja, vi er her jo igen uge efter uge for at prøve at kigge på det, men overordnet set, jamen, så magten den flytter sig ikke ret meget. Regeringen, på trods af tilbagegang for de to partierne, så er der fremgang for det tredje. Det er et billede, vi har set 100 gange. Rød blok, jamen det de vinder på hestene, det tager de på karusellerne. Og blå blok, jamen, de har været nede i et par uger nu. Nu mangler de så Nye Borgerlige. Og det gør så også, der faktisk heller ikke er den store bevægelse der, selvom både konservative og liberale for en gang skyld går frem. Og som vi begyndte at dække i sidste uge, så er der igen i morgen tirsdag i dag, et primærvalg i New Hampshire i USA, hvor det tegner sig et klart billede af, hvad republikanerne kommer til at vælge. Vi ved, at DeSantis, han trak sig jo i løbet af ugen. Han kom på anden pladsen i den sidste primær. Det var ikke et primærvalg, det var en caucus. Det er, de har nogle forskellige måder at opstille kandidater på i USA. Men der havde man jo snakket om, Nikki Haley var ude at sige det her med, nu er det two horse race. Og det var der jo mange, der sad og sagde, two horse race, ja, det er jo nemt at sige, men du blev jo kom jo på tredje pladsen. Men nu har DeSantis trukket sig, gået ud, har anbefalet hans vælgere at stemme på Trump. Og man må jo sige, med de nyeste målinger, der er fra i går, så har tegner der sig et meget klart billede, at Trump højst sandsynligt også løber med den her mellem 16 og 27 procentpoint forventer man, at han slår Nikki Haley med. Løbet er mere eller mindre kørt for Nikki Haley. Der er ikke noget at komme efter med de her tal. Hvis han hiver over 50% af stemmerne, jamen så er det ikke et two-horse race mere. Så er det et one-horse race, og så en, der bare brænder penge af i et forsøg på at hente hans nominering. Det vil for republikanerne være langt klogere, hvis hun trak sig. Nu ved jeg godt, hun repræsenterer den del af republikanerne, som er anti-Trump. Men hvis målingerne og afstemningerne viser, at det kan godt være, at partiet ikke er vilde med Trump, men det er borgerne, i hvert fald de borgere, som stemmer på republikanerne, jamen så er det bedre at få lukket ned for alle de her kamphandlinger, få gjort ham så stærkt som muligt, så han er klar til at gå op imod Joe Biden. Han er jo stadigvæk demokraternes præsidentkandidat. De skal ikke holde primærvalgdag. Der er godt nok en write-in-kampagne, hvor man kan skrive Biden på, men han er ikke officielt på listen, på grund af, at de har
nogle regler om, hvem der skal være det første sted, man afholder valg, og bla bla bla. Amerikansk politik, hvis man synes, dansk er dumt, så tag til USA. Det er endnu værre. Men som det ser ud lige nu, hvis de her tal holder, så er der endnu en omkamp i amerikansk politik. Biden mod Trump. Det bliver nok rigtig spændende. Vi ser alle de europæiske ledere være ude og se Guy von Hofstadt og alle dem her være ude og sige, bliver Trump valgt, så går verden under. Det hørte vi også i 2015, det hørte vi i 2020. Verden er her endnu. Det er den nok også om 4 år, ligegyldigt om det er ham eller Biden, der bliver præsident. Man kan så bare undre sig over her fra os, der ikke har en hest i ræset og faktisk kan være mere eller mindre ligeglade for, butikken kører videre, som den plejer, ligegyldigt hvem der er præsident i USA, selvom vi tror, at det er så mega vigtigt. Men overall, tænk hvis amerikanerne kunne hitte en præsident, der måske var tættere på 50 end på 100. Det kunne da være, det kunne være spændende. For en ting er, at man ikke kan lide Trump, og han måske er lidt en speciel type, men man kan bare ikke benægte, at Biden, han er blevet rigtig, rigtig gammel. Og i verdens mest stressfulde job, så er det ikke godt, at man i forvejen måske er lidt ramt på det mentale helbred. Så ja, det ser ud til, i morgen, der har vi endnu en klar afgørelse. Trump er præsidentkandidaten for de republikanske parti, på trods af det, så vil Haley nok forsøge 1-2 primærvalg mere. Hendes egen stat ser også ud til at overvældende stemme på Trump, og så er løbet kørt. Så nedlægge kampagnerne og komme ud og slås mod en fælles fjende, i stedet for det her med at bekrige hinanden. Men sådan gør man jo i amerikansk politik, lidt anderledes end i dansk. Men jeg tror, at tallene kommer til at holde meget godt. Han kommer til at ligge på omkring de 50% af stemmerne, og så er nomineringen afgjort for republikanerne også. Og så bliver det Trump v. Biden 2.0. Og så bliver det spændende at se, hvordan den kamp går. Men vi følger med, som altid. Tak fordi du så med.